tredje runde repetition med Charleston, og vi lavede fly highs og hand to hand Charleston, og det så sådan her ud. Ud af den igen, vi har kun Charleston. Og den anden måde at komme ind i Charleston på, det var, hvis man lavede de der inden sådan op. Så kan man gå direkte ind i den her. Og så lavede vi hand-to-hand Charleston. Der var indgang også. Yes, så man også kan se Jons ben. Hvad er det ellers?